Hej alle sammen og velkommen tilbage til Farming Simulator 2013. Som I kan se, så er rohøsten slået fejl. Satans. Nå, men det er meningen, at vi skal så i dag have plantet om. Ja, det sucks. Men nu hvor jeg har fået titanium pack, så kan vi også få en ny rose. Jo. Det bliver satme rart. Hvis vi kan høre noget støj fra baggrunden, så er min storebror, der sidder og spiller, som så vanligt, fordi han er en fed faggot. Fed faggot. Klukker lige den der. Stor in the voice. Jeg har også lagt en video op omkring den der titanium DLC, som I kan se. Her har vi maskinerne og sådan noget. Og jeg synes, det er fedeste pakke der. Altså, jeg synes, det er den fedeste DLC, der har været indtil videre. Men prøv at se, jeg skal lige se, hvad den der... Jeg ville kunne godt tænke mig at spørge sammen til den Majetasker, der er her i den største af dem. Den her. Koster 329.000. Åh, den er grum. Jeg kunne købe 235.000 her i stedet for. Men ja, nu skal vi lige have nogle penge først. Det har vi ingen af. Så jeg tænker, vi sælger vores nuværende majs- og rosemaskine. Og så køber vi den nye større en. Lad os lige prøve at se. Hvor stor er den i forhold til den jeg har nu? Den jeg har nu er 6 meter. Den jeg køber er 9 meter. Det kan godt betale sig. Men har jeg solgt den? Jeg har solgt den, godt nok. Det ligger lige der. Køber jo lige den der, så køber vi noget og henter den. Så har vi 19.000, det er stadigvæk nok til at kunne holde os på skansen. Jeg behøver heller ikke at gøde marken, det har jeg allerede gjort. Så tænker jeg, at vi sætter den her. Den sætter vi til og hav, imens vi kører ned og henter såmaskinen, og så kan vi køre lige bag. Nej, det kan vi ikke. Vi skal også bruge nogle større maskiner, det er som om, vi kommer ikke rigtig sådan så langt videre i Let's Play'en, som vi burde gøre. Det er så også fordi, jeg altid misvurderer, hvor lang min episode egentlig bliver. Sådan der. Så kan du have. Kom så. Kør. Ja, den har arbejdet tempo der. Så kan jeg kønne jer hente og så maskinen. Jeg tænker ikke, det kommer til at tage det meste af episoden og så igen. Men den her gang, så lader jeg kun ét døgn gå, og så tror jeg nok, det går. Det er også meningen, at jeg lader erstatte den her med en af de case-traktorer, der er med i Titanium-packen. Fordi jeg kunne godt tænke mig at få så mange af de maskiner med som muligt. Her har vi allerede såmaskinen fra Titanium-packen. Den eneste såmaskine med fra Titanium-packen. Men den er også virkelig fed. Og vi skal også have... På et tidspunkt. Den her. Crone Swadron. Den er 19 meter. Det er id og røv med noget af en røvfuld. Sugarbeet. Sugarbeet. Kan du også tjøre med dig? Ja. Godnat. Hvad sagde du? Nå, jeg troede hun spurgte, skal du i bad, så du sagde, jo. For satan, det koster mange penge, mand. For den skide så maskine op og har squat økonomi, det er lige nu. Har jeg egentlig stadigvæk til 200.000 kroners lån? Ja, det har jeg. Så. Men den her såmaskine kommer også til at spare os noget tid. I længden i hvert fald. Så
tænker jeg, så sætter vi den til at arbejde også. Passer den lige ind med den streg der? Det går lidt frisk, så tror den gør. Det gør den så om. Sådan der. Hører sådan arbejde til så. Kom så. Tænker jeg, pacer den lige op til, jeg skal sige 40%. Så lige før jeg skulle købe mig en hav til, og så gå i gang selv. Nå, nej, det er rigtigt, jeg har ikke flere traktorer. Nu er jeg ked af det. Åh, den... Hvad? Hvad er svrangen? Går du? Ej, du skal lige spille en lækken næste. Jo. Må ikke gå nu. Hvad? Nej, lad nu være. Du bliver lige. Jamen, du bliver lige. Hvad? Jo. Jo. Må du holde. Hold. Kan du også holde med dig? Så, hør i hånden. Slukker. Jamen, så ses vi da bare med dig. Det skal nødt til at have selv, den får ikke ender midt i lort. Sådan der. Går det vist meget bedre. Sådan er pæs. Pæs. Ja. Ved I hvad, folkens? Det kunne godt være, at jeg lige skulle fast forward det her, så men mens jeg fast forward, det plejer altid at være så kedeligt at fast forward, så jeg kunne lige passende være, at jeg lige satte på pause og stoppede, og så satte et eller andet på, som jeg kunne se på den anden skærm imens, og så så bare gjorde det her. Men jeg skal lige sige det, så jeg stopper lige hurtigt optagelsen, så fast forward vi, når jeg vender tilbage. PRB, guys.
Okay, folkens, så er jeg blevet færdig med hav, og så, ja, jeg tror godt, vi kan nå at tage lidt af høsten i dag. Jeg ved dog ikke, hvor meget vi kan nå. Hvis jeg når at tage det hele, så er det jo bare, så er det jo bare max top dollar, altså, men, nu må vi se. Så det, jeg skal tale lidt dæmpet, fordi jeg ved ikke, hvorfor man hver gang er inde i farming, og, jeg optager. Så, mikrofonen, den begynder at skratte, og det gør den ikke, når jeg optager tech eller noget som helst andet, det er kun, når jeg er inde i farming. Så bliver lydkvaliteten åbenbart forringet. Så begynder mikrofonen at skratte af en eller anden grund. Så, altså, selvfølgelig på grund af, at jeg kommer op i for høje toneleje, men ja, det sucks. Så. Nu går vi lige sådan her. Control R. Done. Er den gået færdig? Ikke helt. Åh, vent, jeg skal lige have slukket den. Sådan der. Hvis den slår fejl den her gang, så knipper han på lakkeren. Nej, jeg ved det ikke. Det er bare gas. Således, og så går vi i gang med at høstave. Jeg tænker lige så godt til den arbejde til det, så kan jeg lige så småt tømme den imens. Kom lige sådan her, og så bum. Kører jeg rundt med den her ved siden af, det er meget smart. Jeg tror nemlig ikke min fortune, den kan ikke være inde under. Så jeg er nødt til at køre med bittevognen her. En bit splice. Kører lige herovre. Så flipser det røret ud for satan. Det var godt. Sådan der. Det er jo beautiful. Og den stiger da gevaldigt. Så kan man sige, hvis jeg ikke tjener sådan mange penge per rose, får jeg det mindste mange roer ud af det, og det tjener jeg også en god del penge på. Så kan man sige, oh shit, den kører lidt for stærkt i forhold til. Så hvis det er et dilemma. Sætter den på 21%, så kører, hvad hedder det, råbaren, den kører hurtigere end jeg gør, og hvad lader det køre oveni? Det har jeg ikke lyst til. Så jeg tænker, jeg mener stadigvæk, har jeg egentlig nogle sukkerrues? Sugar debates. Det var gæt, da jeg så det. Nix. Så nu kører jeg hernede og venter, og så når den kommer tilbage, så kører jeg ved siden af. Hvor langt er dens man kan vide. Jo, sådan set, der skal godt tage, hvad hedder det, den her. Ej, vi folder den bare lige hurtigt.
ud igen, og så løfter vi den op. Kører vi over, så sover vi majs herover. Det kunne vi godt lige gøre imens. Oh shit, når jeg er igennem. Det gør jeg ikke. Den sover selv fantastisk. Og jeg kan se, at den har en god lille sukkerro i lasten. Kom så, kom så, kom så, kom så. Indhent dit skidt. Og den der oha. Det giver stærkt. Jeg tror ikke vi når det hele i dag. Det har jeg ikke tid til. Jeg skal også i skole i morgen. Og klokken er også ret sen. Ret mange hedder det. Klokken er ret sen. Ja, den har eksisteret lige siden tidernes morgen. Og man ellers kører lidt langsommere. Så man siger, så er det. Det mindste på plads. Jeg tænker, jeg lige så godt kan jeg sælge dem nu, bare lige sådan få det gjort. Den kan også indeholde en enorm mængde sukkerroer, sådan en sukkerroerhøster. Så kan jeg køre bare lige hurtigt ned. Men er det inden man tjener flest penge på det? Inden 977, 942, 1800, ja, 977 godt nok. Og jeg har sørget for ligesom at få, hvad hedder det? Åh, hvad det hedder, ja, der kommer lidt lyd på traktorer og sådan noget, maskiner og bare generelt lyd for farming med i videoerne. Det hænder nemlig nogle gange, at det ikke sker. Eller i hvert fald, den er meget lav. Så bliver den bedre nu. Så hvis der vil være her. Jeg klarer mig, hvis jeg ikke siger så meget mere, altså. Jeg tror sådan set også lidt ligeglad. Så tror jeg, at episoden stopper her, og så, så fortsætter vi en anden gang. Så tusind tak, fordi I har set med. Jeg er Mette.dk, og forhåbentlig ses vi i næste episode. Vi ses.